gange det spillet 2 gange. Tilbage, hvis man lander på tennisbolden, så ryk frem til den nærmeste røde. Hvad skal man bruge? 4 flyvemaskiner. Ja. Hvad skal man bruge? 24 til 30.000 legepenge. 24.000. Jeg er fint. Jeg laver. Det var en toer. Ja, jeg stiller 6 plus 6. Basta. Det klipper det bare. Og hvad er kubikråden af 27? Det er spørgsmålskager. Det er forklart her. Hvad med penge? Man skal have 300. Så meget Elvis med. Total Elvis-style. Her er der 300. 7. Okay. Nej. Den der. Den betyder jeg har prøvet det her spil. Nu skal vi ikke vente den anden gang. Se, jeg får op. Okay. Hvad er det? Okay, Mark. Den der. Nej, vi skal lige bruge. Den der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Grønt. Ja, men. Okay, hvis du... Respekt. Løb rundt i 10 sekunder. Jeg er hurtigt. 19, 20. Okay. Og så skal jeg... Det er faktisk et ret sjovt spil. Lidt sæt. Nej, Hvad siger I? hej. Ja, op med hovedet. Nej, det er fordi, vi mangler spørgsmålsrunden til noget spil, så de kan egentlig ikke spille det. Perfekt.